I dag skal vi høre om efterligning. Der er nemlig mange dyr nede i vandet, der er rigtig gode til at efterligne andre ting. For eksempel løvpjaltefisken. Den bevæger sig fuldstændig ligesom tang. Derfor kan den gemme sig i det. Den har form som blæretang med alle de små dutter, der stikker ud. Og dens farver er lyse og mørke, så den kan gemme sig i både skygge og sol, ligesom når tangen bevæger sig. Løvpjaltefisken har mistet evnen til at flygte, men det betyder ikke noget. Når der kommer en haj, kan den alligevel ikke se den, fordi den er så godt gemt i tangen.